นั่งดีๆลูก Okay. แฟน I dag er det Leos Milos fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. De sikrer sig en gave for, som de har ønsket sig. Jo, med dejlig chokolade og kager til. Nej, ikke nu. Hvor er de glade? Og når de hjem fra vuggestue går, hurra, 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 så skal de hjem og holde fester. Dem, som kommer med som gæst, på dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler de, hvor er de glade, hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og gaver til. Hvor mange år bliver I? Hvor mange år? Nej, 2. 2 år. 2 år. Okay, jeg skal råbe en hurra, og så et stort hurra, okay? Hurra, hurra! Bagle nu. ตัวกลางไม่เปิดไม่เปิด Bag. ตัวกลางไม่มีเหรอ Bag, luk, bag, bag. น้ำจัด Bag. ตอน Okay, okay, okay. เฮ้ย Mam. Er der lidt liv den sidste? เรียวเปล่าเรียวซิส Lad, liv. ไม่จับไม่ร้อง Yay! เคยไหมว่า Yay! Topmøde.